En dopingkontrol starter altid med, at du bliver kontaktet af en dopingkontrollant, der fortæller, at du er udvalgt til dopingkontrol. Dopingkontrollanten skal identificere sig over for dig og oplyser dig derefter om dine rettigheder og pligter i forbindelse med dopingkontrollen. For kontrollanten kan være sikker på din identitet, kan du blive bedt om at fremvise legitimation, pas, kørekort eller lignende. Du underskriver indkaldelsen og får en kopi. Før du skal afgive selve dopingprøven, kan dopingkontrollanten afgøre, om du skal have mulighed for, eskorteret, at deltage i interview med pressen, medvirke i sejrsceremoni eller lignende. Hvis du bare går ned og tager en plads, det gør jeg. Ja, hej Michael. Jeg skriver det her. Du ankommer til kontrolrummet 1055. Nu skal du se. Du skal starte med at afgive en urinprøve i et af vores urinbærer, der ligger her. Når du er klar til at afgive urinprøven, skal du vælge et forseglet urinbæger. Afgivelsen af dopingprøven foregår under overvågning af en dopingkontrollant, så der ikke er mulighed for at snyde med prøven. Men læg også mærke til, at det er dig selv, der bringer prøven tilbage til kontrollokalet. Det er en sikkerhed for dig, at der ikke er andre, der teoretisk har mulighed for at ombytte eller manipulere med prøven. Sådan der. Det er godt. Så skal jeg bede dig om at tage poserne ud og de 2 flasker. Du skal selv bryde forsejlingen på prøveudstyret. Urinprøven fordeles i de 2 glas. Først fyldes den ønskede mængde i B-prøven, og derefter hældes resten af urinen i A-prøven. Her håndterer du også selv fordelingen i de 2 glas, og prøverne forsegles i de 2 glas med særlige låg, der ikke kan brydes uden at ødelægge glasset. Herefter tjekkes numrene på prøverne med numrene på protokollen. Derefter tjekker du sammen med kontrollanten, at protokollen er udfyldt med de rigtige oplysninger og skriver under på, at kontrollen er foregået korrekt. De 2 dopingkontrollanter skriver også under på protokollen. Du pakker selv de 2 prøver tilbage i flamingokassen, der sendes til analyse på et VADA-akkrediteret laboratorium. Derefter går der 3 til 4 uger, før du får besked om resultatet af prøven. Tak for nu. Selv tak. Tak for det. Selv tak.